God aften og velkommen til debatten. I dag skal vi diskutere, om terror har påvirket vores demokrati, og med mig har jeg Johannes Schmidt Nielsen fra Enhedslisten, Jonas Dahl fra SF og almindelig borger Mogens. Og ja, det var så let. Og vi starter bare med spørgsmålet: tror I, terror har påvirket den seneste afstemning om EU? Jonas Dahl? Yes. Det vil jeg udenbart ikke mene, at den har påvirket afstemningen om retsforbeholdet. Fordi at der har været meget debat om, at nej-partierne de har fået fordele af afstemningen. Så mener vi stadigvæk, at befolkningen kan tage hensyn til de her 25 retsakter, hvor at der er ingen, der har indflydelse på asyl- og indvandringspolitikken. Tværtimod vil et flertal af nej-stemmer bare medføre til, at retsforbeholdet vil få mere magt under EU. Og så herunder vil EU også bestemme beslutninger om asyl- og indvandringspolitik. Hvad har du at sige til det, Jonas siger? Jeg vil sige, at jeg er ret uenig, fordi terrorismen den har helt sikkert påvirket afstemningen. Og der er helt sikkert mange, der også er kommet i tvivl om et nej, det er også et nej til at bekæmpe terrorisme. Men vi har altså stadig mulighed for at samarbejde med andre, eller politi fra andre lande, og vi kan sagtens få en parallelaftale om Europol, ligesom Island, Norge og Schweiz de har. Og så kan vi også få den mulighed at trække os ud, hvis vi bliver utilfredse med Europol. Yes. Og hvordan tror I, at terror det kan påvirke vores demokrati? Jeg tror ikke, det direkte vil påvirke demokratiet, men vi vil selvfølgelig gerne bekæmpe terroren, så der også kommer et demokrati til andre lande, hvor der ikke er demokrati endnu. Okay. Mener I, at demokratiet det er på afveje? Må jeg godt få lov til at svare på, jeg har noget at sige til det, Victoria sagde. Du har sådan noget modsvar? Ja, Okay. eller ikke et modsvar. Jeg er måske enig? Jeg er rent faktisk enig med det, Victoria siger. Det er altid godt. Som ikke er Victoria, fjollede mig. Nej, nu skal jeg høre her. Jeg tror heller ikke, at terror det vil påvirke demokratiet som sådan. Jeg tror faktisk mere, at folk de får bekræftet deres holdninger i, hvad de tror. For eksempel, hvis du nu tror, at ja, det er det, der skal til for, at Danmark det bliver et klasseland, så tror vi, at man får bekræftet sin holdning i at terror den bliver bekæmpet bedst med et ja-svar, og omvendt med et nej-svar. Så vi tror ikke, at det kan påvirke borgernes mening eller holdning. Godt. Så kan jeg altså stille spørgsmålet, om I mener, at demokratiet det er på afveje. Jo, man kan jo sige, at vores politikere herhjemme, de ikke helt har sagt sandhederne altid, og delvist har, måske ikke sagt hele sandheder, og egentlig kun har gjort det, der har været bedst for regeringen. Har du selv nogensinde gjort det? Nej, bestemt ikke. Okay. Ja. Jonas? Ja, men som det sidder lige nu, så tror jeg da bestemt heller ikke, at demokratiet det er på afveje. Fordi at vi mener, at for at demokrati det skal fungere, så skal lighed og frihed gå hånd i hånd, og det mener vi, at det fungerer godt nu. Et velfungerende samfund, det kan ikke styres af én magt eller et system, og som værdig borger, så skal man have lov til at indflydelse på opbygningen af samfundet og ens rettigheder. Derudover så skal man også have lov til at være med til at bestemme, hvordan en skole og et arbejdsmarked skal fungere. Så at vi mener, at demokratiet det er noget med solidaritet og socialisme at gøre, og det er vejen frem til et sundt og stærkt demokrati. Yes. Mogens, nu taler Johanne om tilliden til politikerne. Ja. Hvad har du at sige til det, som almindelig borger? Altså, min tillid, det må jeg sige, den er ikke så god lige for tiden. Ja, Jeg synes generelt, når man ser politikerne diskutere, så i stedet for at snakke om problemer og sådan noget, så piller de bare hinandens argumenter ned. Og de simpelthen bare sidder, og det er en ren mudderkastning. Og det synes jeg simpelthen ikke, at man bliver for træt af som borger at se på. Og så er der også det der med, at partierne, de er langt hen ad vejen, så ligger de også, og mange de ligger meget ens og sådan noget. Ja. Så altså, det betyder ikke så meget, hvem det er, du stemmer på til sidst, fordi de mener meget det samme. Så altså, min interesse for politik, den er ikke så stor. Og så synes jeg også igen, at det er for overfladet sådan noget, at de bare skal være med i eller politikerne skal bare være med i programmer, som Vild med Dans og sådan noget. Ja. Og altså, vi får alt for alt, nu skal vi lige pludselig være det og det. Så jeg synes det bliver alt, altså jeg som ældre mand, det kan jeg simpelthen ikke lide. Nej. Jeg synes, det begynder at blive for useriøst. Og så igen, så fordrejer de også nogle gange fakta til deres eget bedste. Altså, så snakker de udenom, hvis det lige pludselig er noget, som de har gjort forkert. Og hvis de bliver stillet direkte spørgsmål, ja eller nej, så skal de altid bøje spørgsmål på en eller anden måde, sådan så de får det bedste frem. Og det synes jeg simpelthen ikke er godt nok, at de simpelthen ikke kan tage konsekvensen af det lort, de nogle gange laver, hvis jeg skal sige det.
Ja, det Så- skal du. Ja, Der var lige et skud til dig, som der var med i Vild med Dans sidste sæson, Jonas. Ja, Ja, din mange Sådan tillid er det til jo. politikerne. men Øh. sådan er det jo. Man skal have lov til at danse, når man er politiker. Ja, der var I ude på et sidespor.